Hver eneste cigaret skader dig. Lungerne er som en svamp med millioner af små fine hulrum, som bruges til at få ilten over i blodet. Hver gang du inhalerer, bliver dine lunger angrebet af giftige stoffer fra røgen, som efterhånden ødelægger dem. Hver eneste cigaret skader dig. Dette er en del af hovedpulsåren, der udgår fra hjertet. Rygning ødelægger blodårenes inderside, så farligt fedt hober sig op. Så meget blev fundet i hovedpulsåren på en almindelig Hver eneste cigaret skader dig. Ny forskning viser, at tobaksrøg angriber et gen, der beskytter celler i lungerne mod kræft. En ødelagt celle er nok til, at en kræftsvulst kan begynde at vokse. Hver eneste cigaret skader dig.